Hej, velkommen til vloggen. Vi er på vej ud til min morfar. Jeg skal ordne noget med hans internet, de har fået ny router eller andet, så det virker ikke, så det skal jeg lige fixe. Så min mor kører lige Freja i hjertet over. Så kom, vi ses nemlig igen. Og vi kom hjem. Jeg troede, det var alt muligt med mail og alt muligt, så jeg havde min mor sagt, og min morfar, eller min morfar ikke, men min mor har sagt, at alt muligt med mail og sådan noget, der skulle sættes op. Så jeg tænkte bare, for helvede. Så var det bare egentlig bare en router, der skulle slås til. Så det var bare lige at skifte den ud. Ja, men det har jeg fået gjort nu. Nu tror jeg lige, vil tage en lille skraver, fordi Freja, hun sover til middag. Og jeg har altså ikke fået særlig meget. Jeg tror, jeg faldt i søvn 2:30 i nat, efter jeg redigerede og bare lå og vente og drama, så faldt jeg i søvn 2:30. Og Freja, hun går om klokken her lidt i 7, så jeg er rimelig træt. Men nu vil jeg se, jeg plejer aldrig at falde i søvn, når jeg siger det alligevel. Men så vil jeg i hvert fald stene noget YouTube, lad os sige det. Vi ses lige om lidt igen. Nå, vi er kommet op fra middagslur. Min morfar, han kommer herover og spiser her senere. Er du sulten? Nå, jeg skal lige fælde så meget til hende her, åbenbart. Nu har vi fået æggemad og lige spist det. Og så tror jeg, at det meste af dagen står egentlig på, bare lige på afslapning. Det er så sindssygt koldt udenfor, at jeg gider ikke engang udenfor at gå, fordi vi ender med begge sove frys og helvede til. Så ja, nu ser vi noget tegnefilm og sidder bare og slapper af. Så i morgen skal hun i vuggestuen, nemlig Freja, så ja. Hun fører masser af krudt af der, så vi skal tidligere op i morgen. Men lige nu, så slapper vi af, og så holder jeg en opdatering lige om lidt. Eller, jeg laver en opdatering senere. Så har man lige været ude med blæerne. Badet. Yeah. Klokken den er lidt over 8, og Freja hun er lige faldet i søvn, eller hun faldt i søvn for noget tid siden. Jeg tænker lige at vi hopper i bad. Jeg føler jeg lige, det vil jeg gerne, inden jeg skal sove. Så skal jeg lige smøre madpakke bagefter til hende. Hun skal i vuggestue i morgen jo. Så skal hun gerne have en madpakke med. Og så efter jeg har smurt madpakken der, så skal jeg lige prøve at redigere noget for, hvad hedder det, Benjamin. Har jeg lovet ham, jeg lige vil... Jeg har lige prøvet at redigere et video for ham. Bare for grinerens skyld egentlig. Og når jeg har gjort det, så skal jeg redigere vloggen. Men nu vil jeg i hvert fald lige hoppe i bad. Smide tøjet og hoppe i bad. Og jeg har klippet den der video der for Benjamin, og jeg har smurt fra jeres madpakke. Så jeg vil egentlig redigere bloggen nu her, og så vil jeg hoppe i seng. Klokken den er lidt over 11, så klokken den når nok at blive et stykke, før jeg kommer i seng. Og så ligger jeg nok en time, ikke, og kan sove, som normalt. Men ja, jeg håber, I er nødt til med. I morgen, der skal vi skal op og lave noget speak. Nej, det skal vi faktisk ikke. Det kan vi sgu ikke lave i morgen. Jeg skal klippes, tror jeg. Vi kan sgu ikke lave det der speak i morgen. Nå, ja, jeg har lige byttet rundt på nogle dage. I morgen skal vi aflevere fra i vuggestuen, og så regner jeg rimelig kraftigt med, at jeg skal klippes. Det bliver nok rimelig kort, men det får vi at se i morgen. Husk at komme ind i morgen og se mere. Ja. Nå. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej hej.